Diabetes, som i folkemunden kaldes for sukkersyge. Det er en sygdom, hvor kroppen har problemer med at regulere blodsukkeret. Blodsukkeret er den mængde sukker, altså glukose, som der kan findes i blodet, og det kommer altså fra den mad og væske, som vi indtager. Der findes 2 typer diabetes. Diabetes type 1. Når man har diabetes type 1, producerer kroppen slet ikke noget insulin. Insulin er et hormon, som produceres i bugspytkirtlen, altså pankreas, som hjælper med at regulere mængden af glukose i blodet ved at tillade kroppens celler at bruge glukosen fra blodet og bruge det som energi. Diabetes type 2. Her producerer kroppen altså insulin, men den insulin, som bliver produceret, er ikke så effektiv. I starten kan folk med diabetes type 2 måske styre det med kost og motion, men efterhånden kan de også have brug for medicin eller insulin. Så er der reklamepause. Accu-Chek Solo er en slangeløs insulinpumpe, der hjælper personer med diabetes med at styre deres blodsukker ved at levere insulin kontinuerligt gennem dagen. Den fungerer som en erstatning for insulininjektioner og giver mere fleksibilitet i behandlingen. Systemet består af en lille, let og aftagelig mikropumpe, der fastgøres direkte på kroppen, samt en trådløs håndholdt controller med Bluetooth-forbindelse. Denne controller fungerer som en fjernbetjening, der gør det muligt at styre pumpen uden at skulle røre ved den hver gang. Bestil over nettet i dag til kun 715 kroner. Symptomer på diabetes type 1. Diabetes type 1 kan være medfødt, da man kan have det i generne, som øger sandsynligheden for at udvikle det. Ellers opstår type 1 diabetes, når kroppens immunsystem ved en fejl angriber og ødelægger de insulinproducerende celler i pankreas, hvilket betyder, at kroppen ikke længere kan producere insulin, og det fører til et for højt blodsukker. De klassiske symptomer viser sig typisk gennem øget tørst, hyppig vandladning, uforklarligt vægttab eller ekstrem træthed. Diabetes type 2. Diabetes type 2 opstår typisk på grund af en kombination af genetik og en usund livsstil. Når man har diabetes type 2, reagerer kroppens celler ikke godt på insulin og har derfor svært ved at optage glukose fra blodet. Med tiden vil pankreas producere mindre insulin, hvilket gør det sværere at holde blodsukkeret stabilt. De klassiske symptomer på diabetes type 2 er øget tørst, hyppig vandladning, træthed, sløret syn, langsom sårheling, uforklarligt vægttab eller følelsesløshed eller prikken i hænder og fødder. Det var det. Moin!